Det her, det er dagens positive overraskelse. En positiv overraskelse, den kan jo komme af mange ting. Ikke mindst lave forventninger. Og jeg havde ved Gud ikke særlig høje forventninger til en billig sydkoreansk elbil, en Hyundai Inster, der er bygget på en fossil platform, har en ydelse mellem 97 og 115 hestekræfter og en maksimal WLTP-opgivet rækkevidde på 370 km. Men efter at have kørt den her bil i en lille uges tid, så kan jeg nu sige, at selv designet er ved at vokse på mig. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er energiselskabet, jeg selv bruger, både til strøm til huset, men altså også til at lade min elbil op med, og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den måde, tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, der har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge til elbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Midtvest IT i Herning. Midtvest IT specialiserer sig i telefoni og IT-sikkerhed, og via deres website, der kan du se, om jeres løsning er den rigtige. Husk, at der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. En Hyundai Inster kan du vælge i 3 udstyrsvarianter. Basisvarianten hedder Essential og har udstyr som adaptiv fartpilot og bakkamera. Men du må undvære sædevarme, og forlygterne er af halogentypen. Næste udstyrstrin hedder Advanced. Her får du også varme i forsæder og rat. Desuden LED-lygter med automatisk op- og nedblænding samt ambiente belysning. Højeste udstyrsvariant er den mere eventyrlystende Cross-udgave. Her får du tagrælinger, en anden frontgrill og 17-tommer hjul. Dertil har du mulighed for at tilvælge nogle få udstyrspakker, som her i starten af 2025 er ganske overkommelige i pris. Essential og Advanced udgaverne kan vælges med 2 batteristørrelser, hvor Cross-udgaven altid kommer standard med det største batteri. De 2 batteristørrelser, som Inster leveres med, markedsføres som 42 kWh parret med en 97 hestes motor og 49 kWh parret med en 115 hestes motor. Mere om det om lidt. Det du altid får i en Inster er et design, alle har en holdning til. En spøjs ubrugelig hattehylde og ikke nogen frunk. Men herfra så bliver det faktisk kun bedre. Jeg vil gerne starte med at snakke lidt design af Hyundai Inster. Indledningsvis så skal jeg indrømme, at jeg synes, det var grim. Jeg synes, det er herregrim. Det synes mine børn jo stadigvæk. Men hvis man forestiller sig, at bedstemor And-figuren var blevet opfundet i Sydkorea i 2025, så er det helt sikkert også den her bil, hun vil køre i. Modsat vil jeg så sige, at der er altså nogle elementer her. Det her, det er blinklysene for eksempel. Forlygterne er hernede, kørelyset, det er den her cirkel udenom. Og ikke mindst den nederste del af forkofangeren, som får bilen til at se lidt buff ud, den ser faktisk ud som om, den har noget personlighed, den har noget selvtillid, den har noget presence. Og det kan jeg faktisk godt lide. I øvrigt så kan jeg også godt lide, at man har placeret ladedækslet her foran, hvilket er en meget god placering, uanset hvilken slags lader du skulle ramme ind i. Første gang jeg så den her bil fra siden, så tænkte jeg, huha! Og så tænkte jeg en ting mere, som faktisk forbløffede mig en hel del. Det er de her små bitte hjul, som den her bil kører på. Det skal lige siges, den her, det er jo en advanced udgave, men fuldstændig standard. Den har fået tilvalgt en parkeringspakke og en vinterpakke. Men hjulene, det er altså de her standardhjul, den kommer på. De her hjul, de ser jo mikrosmå ud, men det er faktisk 15-tommer hjul. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at min første bil, som jeg købte som netop fyldt 18-årig tilbage i november måned 1995, det var en Peugeot 205, der kom standard på 13-tommer hjul. Og jeg synes jo, at jeg var en pokkerskal, da jeg satte 15-tommer på den dengang. Der er alligevel sket lidt. Jeg synes også, det er meget fedt, at man har dørhåndtaget til bagdørene siddende lige her, lidt ligesom på en Kia EV3. Og så de her små fordybninger her i de her hjulkasser. En meget sjov detalje. En anden lækker detalje, som jeg er vild med i hvert fald, det er de her bagskærme, der bare bliver bredere og bredere bag til. Ikke at det på nogen måde skal sammenlignes med en BMW E30 M3'er, men jeg kan godt lide konceptet i det alligevel. Noget andet, jeg også er helt vild med, det er faktisk generelt bagenden på bilen. De her baglygter her, nærmest de her flueøjne, de her felter, som man jo kender rigtig meget fra Hyundais design i det hele taget. 5 års garanti uden kilometerbegrænsning, det får du altså også lige med i prisen. Og ellers så har du hele layoutet her, hvor du også har blinklys og så videre. Alle de her ting hernede bagved. Det skal dog siges, at bilen her, den kommer ikke med mulighed for et anhængertræk, men blot et cykelstativ. Lidt som man kender fra Volkswagens ID3'er. Jeg vil rigtig gerne starte min fremvisning af Hyundai Insters kabine her på bagsædet. Fordi lige nu, der har jeg indstillet begge de her forsæder fuldstændig ens. De passer til mig, det vil sige, at jeg sidder bag ved mig selv. Og prøv lige at se her. Der er faktisk okay plads til mig. Jeg kan få fødderne ind under sædet, og der er også masser af plads til mit hoved. Og tjek så lige det her.
Det er fuldstændig vanvittigt. Det er naturligvis på bekostning af bagagerumsplads. Det kan være, at du kan se en anvendelsesmulighed for det alligevel. Jeg synes i hvert fald, det er en sindssygt fed feature. Noget andet, der er ret fedt, det er jo bilen her, den jo deler platform med sine fossile fætter, nemlig Hyundai Casper. Og det vil altså sige, at den teknologi, som bilen her bygger på, også er bygget til, at der skal kunne være et udstødningsrør, der løber den her vej. Alligevel så har man fået en fuldstændig flad bund, og det vil altså sige, at du frit kan bevæge dig frem og tilbage her på bagsædet. Det giver simpelthen bedre pladsforhold her på bagsædet. Materialekvaliteten, den er sådan, det er hæderligt, det er okay, det er ikke på nogen måde eksklusivt, men det er fint, det er udmærket. Til den pris, så forventer jeg ikke andet. Så er der det der med, at det her jo er en relativt smal bil. Der er plads til 2 mennesker bag, der er 2 sikkerhedsseler bag i, og der er plads til 2 mennesker foran, som kommer til at sidde sådan rimelig skulder mod skulder. Og det er der en grund til. Som nævnt, så deler bilen her jo platform med Hyundai Casper. På nogle andre markeder, så er det faktisk, at elbilen bare bliver kaldt en Casper Electric. Og i Sydkorea, der får man en afgiftsrabat, hvis bilen er mindre end 3,6 meter lang og smallere end 1,6 meter. Og der har de altså så bygget en Hyundai Casper til at være, og dermed så få den afgiftsrabat. Og mig bekendt så er den sidste Hyundai, der fik den rabat, det var en Hyundai Atos. Og på trods af, at Hyundai Casper og Hyundai Atos de deler teknologi og platform, så er den her bil faktisk væsentligt større. Den er 15 mm bredere, hele 23 cm længere, og akselafstanden den er 18 mm længere i en Insta. Noget andet Hyundai, de har gjort ved den her bil, som jeg synes er monsterfedt, men med et alvorligt hår i suppen, det er, at man har indrettet kabinen således, så du kan lægge sæderne ned, således, så du faktisk kan lægge alle 4 sæder ned, og så kan du bruge bilen som en sovekabine. Og hvis du er Tesla-ejer, så kender du måske Camp Mode. Camp Mode er, hvis du ikke ved, hvad det er, en funktion, hvor man udnytter, at det her det er en elbil, og du har en masse energi ombord, og du ikke har behov for en motor, der kører for at drive et klimaanlæg. Og derfor så kan du med en elbil bare sætte klimaanlægget til at køre natten over. Det vil måske på en nat tage 20, måske 30% af dit traktionsbatteris energi, men så har du den temperatur, du ønsker i kabinen, uanset hvor varmt eller hvor koldt det måtte være udenfor. Den funktion har du i en Tesla. Det hedder Camp Mode, som sagt. Men den funktion har du ikke i en Hyundai Insta. Prøv lige at høre Hyundai. Hvis I implementerer den funktion i den her bil, så bliver den her bil lige 50% federe. Så jeg kommer i gang. Springer lige til den anden side. Når man ser kabinen her op foran, jamen, så er det igen, hvad du forventer i den her prisklasse. Det er sådan okay materialer, hist og pis. Du har ikke tozonet klima, men du har klimaanlæg, og det fungerer faktisk også rigtig godt. Du har den her skærm op foran, som indeholder software, som minder mest af alt om det, man kendte fra de første Ioniq 5'ere, men altså også sådan noget som Kona Electric osv. Rettet her, jeg er næsten sikker på, at det er identisk med det, der sidder i den nyeste Ioniq 5. Det samme med gearvælgeren og stilken og sådan noget. Jamen, det er en god kvalitet, det er lækkert vægtet. Det fungerer, som det skal. Og så er der bilens app. Der er de funktioner, du forventer. Du kan starte klimaanlægget, du kan sætte timer op, du kan se, hvor meget strøm du har på. Og så kan du faktisk også bruge din smartphone som nøgle til bilen, hvilket er en tæskefed funktion. Det kører via noget, der hedder BlueLink. Og det er sådan set et SIM-kort, der sidder i bilen, der giver bilen internet, og i en periode, der får du det gratis med, og når den gratis periode er udløbet, så koster det 75 kroner om året, og det kan jeg da på det varmeste anbefale, at man investerer i at have sin elbil. Ellers er der de gængse funktioner, man kender fra Hyundai og Kia-bilerne, som fungerer ok. Softwaren er måske en lille smule laggy, men det er okay. Lad os prøve at løbe ind i navigationsanlægget, fordi det er jo her, det begynder at blive spændende. Hvis jeg for eksempel navigerer til Eiffeltårnet, så er det, som du kan se her. Bilen indlægger forskellige ladestop. Du får oven i købet estimat af, hvor meget strøm du kommer frem med det, jeg plejer at kalde estimeret state of charge. Den giver dig også en live-opdatering på, hvor mange ledige ladere der er. Det er så i øjeblikket. Det kan jo godt ske, hvis du kommer frem om 1,5 time. Den virkelighed ser anderledes ud, men det er faktisk i det hele taget rigtig fin og brugbar software. Det, der så også er i det, det er, at bilen her, den har den her vinterpakke tilvalgt. Og i en vinterpakke, der får du blandt andet varmepumpeteknologi suppleret op på bilens airconditioning-anlæg, og så får du også batterivarmer. Og det, der undrer mig, det er, at du ikke har batterivarmer
i modellerne, der bare varmer med PTC-varmer. Den eneste forskel på, om en elbil har varmepumpeteknologi eller om den ikke har, det er, at den kan komme noget omgivelsestemperatur ind i ligningen. Den kan fuldstændig det samme. Men af en eller anden grund, så bliver du frarøvet muligheden for prækonditionering, altså batterivarmer, hvis ikke du vælger den her vinterpakke, som dog koster 7.000 kroner. Det er selvfølgelig op til en selv, men det havde jeg nok valgt, hvis det var. Ellers så er det også værd at bemærke, at hvis du vælger den allerbilligste udgave af Hyundai Insta, så får du heller ikke sædevarme. Det vil være en dealbreaker for mig. Og ellers så sætter jeg også pris på, at du i den her model i hvert fald også har induktiv opladning af din mobiltelefon. Og en lille fun fact. Bilen her, den er lige så bred, som den er høj. 161 cm på hvert led. Og på trods af det, så synes jeg faktisk, at pladsforholdene i kabinen fungerer rigtig godt. Det er selvfølgelig med mig som udgangspunkt. Jeg er 1,576 m. Ergonomi, det skal du selv forholde dig til. Noget andet, jeg synes fungerer rigtig godt, det er, at der er så mange fysiske knapper i kabinen, og det er i hvert fald noget, jeg er fan af. Så var det jo også, jeg var inde på, at bilen her er jo bygget på den samme platform som Hyundai Casper. Den er bare forlænget 23 cm. Der er 18 cm mere mellem akslerne, end der er i den fossile Casper-udgave. Og det er i al sin enkelhed for at få plads til det her traktionsbatteri, der ligger i bunden af bilen. Bilen markedsføres jo med 2 forskellige batteristørrelser. 42 kWh eller 49 kWh. Begge batterier er koboltholdige kemier, og begge batterier har 400 volts arkitektur. Men det, du skal være opmærksom på, hvis du gerne vil nørde i den slags, og ikke bare kigger på bilens WLTP-opgivet rækkevidde, det er, at de 49 kWh, som den her bil sælges for at have, det er bruttokapacitet. Hvis du henvender dig til Hyundai, så får du svaret. Hyundai anvender kun bruttokapaciteter. Du kan simpelthen ikke få oplyst officielt, hvad nettokapaciteten er på batteriparken her. Men det er der selvfølgelig nogle nørdesider på nettet, der oplyser. Og en bil som den her, den skulle have lige omkring 46 kWh nettokapacitet, og cirka en buffer på 3 kWh, også det du skal regne med på den lille batteripakke, som så må have omkring 39 kWh nettokapacitet. Så er der bilens motor. Der ligger altid en permanent magnetmotor på forakslen. Bilen er altid forhjulstrukket. I det her tilfælde, når den har det store batteri, så er den også parret med den store motor. 84,5 kWh svarer til 115 hestekræfter og 147 Nm. Nok til at give den her bil en acceleration, der hedder 10,6 fra 0 til 100 km/t. I øvrigt så lader bilen jo på 3 faser AC. 10-80 tiden, når du lader DC, skulle være lige omkring en halv time med et peak omkring 120 kW. Det tester jeg i en opfølgende video til den her bil, hvor jeg tager den på langfart, for det synes jeg faktisk, at der er en rigtig god grund til at gøre. Og til allersidst, så understøtter bilen faktisk også V2L, så er der mulighed for at grille med en elektrisk grill, hvis du har lyst til det på en rasteplads. Så er jeg kommet bag rattet i Hyundais Insta, og det første, jeg lige har tænkt mig at gøre, det er at slå den her overhastighedsadvarsel fra. Nu kører jeg sådan lige med vilje 87 km/t. Det er ikke en voldsomt irriterende lyd, men jeg vil gerne af med den. Det er super nemt. 3 sekunder på volumenknappen, altså mute-knappen her, så går det væk. Så skriver den lige i skærmen her. Advarselstone ved hastighedsbegrænsning er deaktiveret. Hvis jeg også gerne vil deaktivere den her opmærksomhedssensor-alarm, så er det lidt mere omstændigt. Ind i setup-knappen her, køretøj, fører opmærksomhedsadvarsel, væk med dig. Og så vil jeg også gerne lige understrege en ting. Den her bil, den her er lånt som en pressebil af Nick Christiansen-gruppen. Det er den danske importør af Hyundai. Der er ikke nogen penge imellem os. De har ikke indflydelse på, hvad jeg siger i den her video, og de har heller ikke mulighed for at se videoen igennem, inden jeg uploader den. Men videoen her har indtil flere sponsorer. En af dem, det er energiselskabet Energi, som lige nu kan give dig en ret vild rabatkode. Og den har jeg fået lov at give. Den er eksklusiv her på Biler TV. Hvis du godt kunne tænke dig den samme ladeaftale, som jeg har, inklusiv en ladeboks, som er opsat i din egen indkørsel, så er det normalt noget, der koster 8.995 kroner. Men lige nu, der kan du med den rabatkode, jeg har skrevet her i bunden af skærmen, få den aftale med 4.000 kroners rabat. 4.995 kroner. Og hvis nu du ikke lige er i markedet efter en ny aftale, eller du allerede har gjort noget så fornuftigt som at tegne en energiaftale, som jeg har, jamen så kan du jo give den videre til nogle andre, der måske ikke ser Biler TV. Men så kan du da lige bede dem om også at se Biler TV. Og hvis du benytter rabatkoden og kommer i kontakt med Energi, jamen så kan du da lige hilse fra mig. Okay, hvordan kører den her Hyundai Insta så? Jo, min umiddelbare indtryk er, at den her bil, den kører nogenlunde ligesom en Kia EV3, faktisk også som en Ioniq 5. Det er ikke vanvittigt inspirerende køreindtryk, men det virker tillidsvækkende, det virker sikkert, og bilen den er afgjort sat op til komfort.
Nu ligger jeg og kører på en ny strækning, hvor jeg også fremadrettet har tænkt mig at måle støjniveauet i kabinen, og det gør vi da også lige nu. Og så sætter jeg fartpiloten på 84 km i timen. Det er nemlig det, den skal stå på, for at bilen reelt kører 80. Det blæser lidt i dag, så nu tiger jeg lige stille et øjeblik. Ja, relativt højt støjniveau, 65 dB i gennemsnit, men det er altså også i blæsevejr. Og så vil jeg også sige, det er en lille og noget billigere bil, men det er ikke på nogen måder mere, end jeg havde forventet i en bil af den her type. Jeg vil også gerne tale lidt assistenssystemer. Og assistenssystemerne i den her bil minder langt hen ad vejen om det, du får i en Ioniq 5. Jeg har faktisk glemt at spørge Hyundai, om den har pulssensor i rattet. Men hvis den ikke har, så er den ekstremt følsom, for jeg får stort set ingen alarmer, når jeg ligger og kører også bare på lange ligestræk. Bilen har også den her funktion, hvor den ned til 70 km i timen selv kan indstille hastigheden i forhold til den pålydende hastighedsgrænse. Det er super fedt, særligt på motorvejen. Det skal dog bemærkes, at den først indstiller hastigheden, når du er kørt ind i den nye zone. Det vil sige, at hvis du går for eksempel fra 90 til 70, så fortsætter du med 90 et godt stykke ind i 70-zonen, før den har fået taget farten af. Den reagerer ikke på byskilte og så videre. Der skal du altså manuelt ind og tage farten ned. Det er ikke lige så raffineret som det, du får i de noget dyrere tyske biler, som ID4, Enyaq og så videre. Men hey, det er også en bil, der starter i hvert fald ved 180.000 kroner. Så er der den adaptive fartpilot, som fungerer, ja, jeg vil sige lige så godt som i Ioniq 5'eren. Det er tillidsvækkende, fungerer super fint. Så er der bilens forlygter, og der er jeg positivt overrasket. Jeg kom så nævnt lige fra en Ioniq 5. Den havde ovenikøbet adaptive lygter, det nogen vil kalde matrix-teknologi. Men jeg var ikke voldsomt imponeret af lysoutputtet. Der er mere lys i forlygterne på den her Hyundai Insta, men den har naturligvis kun automatisk op- og nedblænding og ikke adaptive lygter. Noget andet, jeg faktisk også synes er super fedt i bilen her, det er, at hvis jeg for eksempel blinker til højre, jamen så tænder den det højre kamera, der skyder bagud på højre side af bilen. Det vil altså sige, at jeg for eksempel kan se en cyklist eller andet i et vejkryds. Det er en super fed funktion. Du kender den blandt andet fra Tesla og mange andre biler efterhånden, men jeg sætter bare pris på den. Det er sådan en lille ekstra ting, og det synes jeg er super fedt. Jeg synes faktisk også, at instrumenteringen at køre med er super fed. Der er lidt blandede meninger om det. Jeg bad min kone om lige at tage en tur i den, og hun sagde også, at hun synes, det var lidt irriterende og lidt gammeldags at se på. Jeg synes, det er super fedt, lidt retroagtigt, og så kan du ovenikøbet vælge nogle forskellige menupunkter, du vil have op. En anden ting, jeg er super positivt overrasket over i bilen her, det er altså også, at du får de her skiftepadler bag på rattet, som man også kender fra blandt andet Ioniq 5'eren. Og de her skiftepadler, de har nogle forskellige funktioner. Helt basic, så kan du jo sætte din rekuperation op i nogle forskellige trin, og hvis du sætter den i max, så får du det, der hedder iPedal, og det kan jeg lige prøve her. Jeg kører 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Ren one-pedal drive, helt ned til stillestand, bare ved at slippe speederen. Det er super fedt. Så er der faktisk nogle andre funktioner, at du kan sætte bilen til automatisk at rekuperere i forhold til bilen foran. Så hvis du bare slipper speederen og lader bilen rulle, og den så afstandsbedømmer bilen foran til at komme for tæt på, så begynder bilen selv at rekuperere. Samtidig med, at du faktisk også kan lave den funktion. Jeg kan lige prøve det her. Hvis jeg så bare slipper speederen nu, så coaster bilen bare, så holder jeg venstre skiftepadel inde, og så rekupererer den og nedbremser på den måde. Så du har en masse forskellige muligheder i forhold til din rekuperation, og jeg synes, det er super fedt sat op. Tak for det, Hyundai. Men nu har jeg efterhånden også fået så tørre veje, jeg kører dog stadigvæk på vinterdæk, at jeg lige sætter hastigheden op på 80 km i timen, og så prøver vi at bremse ned fra 80 til 0. 3, 2, 1. Wow. Det var ikke dumt. 26 meter med 4-5 grader udenfor. Knastør vej, men altså på vinterdæk. Jeg er i Smedegade i hjertet af smukke gamle Varde. Smedegade. Der er masser af brosten, de er ujævne, og jeg har tænkt mig at lave min rasletest. Så jeg kører cirka 15 km i timen ned over Smedegade her, og så vil jeg se, om Hyundai har bygget en Insta, der ikke rasler.
ganske lidt. Jeg vil gå så langt som at sige, jeg synes, Insta'en har bestået. Man kan godt argumentere for, at det her det er en grim lille bil. Jeg kan godt forstå dem, der synes det. Altså, der er 3 husstande herhjemme, der synes det. Det er mig, der er blevet sådan en smule småforelsket i den her Insta, som jeg bare synes skal have point for at prøve at få den udstråling og det mod, jeg synes, den bil den har. Udover det, så er jeg faktisk også blevet rigtig positivt overrasket over den dagligdag med den her bil. Og derfor så har jeg besluttet mig for, at den skal have en fair trial. Den skal en tur til drejebænken. Den skal have sin Odense Challenge. Jeg tager den rundt om Ringkøbing Fjord for at afdække, hvordan rækkevidden er her om vinteren på landevej og på den hurtigste strækning motorvej, vi har i Danmark. Udover det, så skal jeg selvfølgelig også finde ud af, hvordan den her bil den lader, når den har prækonditioneret batteriet. Om den rent faktisk vil kunne bruges som bil nummer 1, hvis man ikke har det store pladsbehov. Og det håber jeg, du har lyst til at kigge med på. Her der ligger der jo en video, som handler om elbiler. Hvis du ikke har set den, så tjek den ud herover, hvor jeg står med pistolfinger. Der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk, at der ligger rabatkoder og alt muligt andet hernede i min videobeskrivelse. Og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Og passer også godt på dig selv og hinanden på YouTube. Og tal pænt i kommentarsporet.